Mit navn det er Oliver. Og mit navn det er Robin. Vi synes lige vi skulle snakke om noget i dag. Hvad skal vi snakke om? Ja, det er lige præcis det. Nå ja, vi skal snakke om at det her det er vores nye blog. Ja, det er vores nye blog det her. Og men, vi har lyst til at tage det seriøst det her. Ja, helt seriøst. Men først skal vi lige sige en ting til alle jer der laver blogge, ikke? Vi synes lige det er fucking nederen, I laver vlogge. Hvordan kan I få jeres tid til at gøre sådan? Hvordan kan I det? Ja, altså helt ærlig, mand. Altså, I stikker jo aldrig over til det, hvad? Nej, det, I kan lige så godt pakke sammen jeres lort der, mand. Altså, vores vlogs, der har vi, reklamerer vi for Slots. Ja. Og Tuborg. Ja, og Tuborg. Hallo, Robin. Og Prins. Robin. Og Prins, ja. Robin, prøv lige at folk, der ikke lager jeres videoer lige for. Ja, og nej. Hvis I ikke liker os video, så... Så får I blåt øje. Får I blåt øje. Ja, ja. Sådan er det bare. Sådan er det bare. Sådan, det er bare noget, der sker. Så... Altså, prøv at se, hvad jeg... Prøv at se her. Her er der en tændt smøg. Den prøver jeg i øret. Altså, jeg skulle lige lege... jeg skulle lige lege Rasmus og Rune med vandpind i øret. Altså, de er bare for platte, altså. Ja. Hvorfor se sådan noget lort? Hvorfor prøve vatpind i øret, når man kan prøve en smøg i øret? Ja. Altså. Hvorfor gør sådan noget bøsseagtigt i øret, mand? Altså. Hvorfor ikke en dildo i øret i stedet for? Ja. Eller prøve en mønt i øret. Altså, nu kan jeg lige prøve, så man kan få den her 2 kroner i øret. Skal jeg prøve sådan en dag? Så kører det for dig. Prøv at se. 2 kroner i øret. Men det her, det er vores blog, og så vil jeg gerne lige fortælle noget. I skal aldrig nogensinde købe sådan et lorteudstyr. Nej, fordi den kører lovligt. Det er sådan noget lort. Der er begrænsning i lortet. Der er pænt begrænsning i det, der er lort. Men vi ses næste gang. Moin. Moin. Og det her, det er Oliver og Robin. Hej. Moin.